Jeg skal ud og købe noget ny natoptik. Ja. Jeg har valgt at gå den termiske vej. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad jeg skal være opmærksom på, inden jeg investerer? Jo. Pris og kvalitet, det følges ad. Så jo dyrere den er, jo bedre en termisk kikkert får du, og jo bedre muligheder får du for genkendelse og en længere genkendelsesafstand. Alright. Du nævner en ting som genkendelsesafstand, som er en ting, man får ved noget med et dyrere håndholdt eller sigtekikkert. Ja. Er der andre elementer, du vil fremhæve? Ja, men det er der også. Der er forstørrelsen. XP-modellerne går længere ned i forstørrelse, så du har et større field of view. Okay, og hvad med forstørrelsesfaktoren? Får jeg også mere for pengene der? Ja, det får du også mere for pengene. Okay. Og jo mere du forstørrer op, jo bedre er den i forhold til, hvis du justerer med en XQ-model. Okay, og hvad er det? Det er 4 gange med XQ og 8 gange forstørrelse? Ja, men det er lidt forskelligt, okay, hvilken model det er. Alright. Så det er forskelligt. Modtaget. Og når vi snakker sensor, hvad er det lige, jeg får mere for pengene ved en god sensor versus en lidt dårligere sensor? Igen, med budget for øje. Jamen, altså, det du får, det er, at du får en bedre genkendelsesmulighed. Sensoren er dobbelt så god, plus minus i XP-modellerne. Okay. Så du får en meget bedre genkendelsesmulighed på dyrene. Det er det, sensoren afgør. Ja. Fantastisk. Så til mit brug, jeg går på ådeljagt i Sverige, på vildsvin. Jeg sidder typisk 50 meter fra foderpladsen og venter, ja, spændt på, om grisen skal træde ud. Og jeg vil gerne have det bedst mulige grundlag for at lave et etisk korrekt skud. Ja. Er termisk det rigtige for mig, eller skulle jeg gå over og tage noget digitalt? Du kan bruge begge dele. Ja. Og det er helt sikkert, altså alle modeller kan du bruge. Alle Pulsars produkter og modeller, både om det er digitale eller termiske, dem vil du kunne bruge på den plads. Hvad får jeg med termisk frem fra digitalt? Jamen, du får en bedre mulighed for at se dyrene, når de kommer til pladsen. Ja. Fordi IR'en vil som regel genskinde i, ja, blade og træer tilbage. Så termisk vil du kunne se noget mere. Sådan. Tak for det, Thomas. Selv tak. Jeg er blevet klogere. Ja, selv tak.